Hos optikeren. Glad for at bare helt meget til kommentaren, men... Der er ikke mere juice! Jeg må have mere juice! Jeg har ikke noget juice, men jeg vil have lidt optikeren. Man får sådan en slikkepind. Slikkepind! Ej, jeg kan vel have juice. Ej, men altså, jeg kan bare ikke lide juice, fordi de er bare sådan, altså... Du ved, altså min søster, hun kan godt lide juice, og det synes jeg bare er sådan nederen. Altså, jeg kan godt lide at hænge ud med Justin Bieber. Sig hans navn. Justin Bieber! Ja, men hvad skal du sige til? Jeg skal ud og spise juice. Man kan ikke spise juice. Men jeg spiser appelsiner. Det er appelsiner. Se dig hårdt så. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan lide juice. Hvad kan du lide? Jeg tror, jeg skal til frisøren bag. Og bungalunga, vi er klar for dig. Nu skal jeg slikke. Du kan få en slik bag. Kom så. Ja, bungalunga, vi har ventet på dit besøg. Hvorfor står der den lukket? Jeg ser lyserød englænder. Hvorfor står der den lukket udenfor? Jeg får lukket den. Det skal du slet ikke tænke på. Okay. Det er fordi, du sætter bare den. Undskyld mig, juicepige. Du skal være stille. Jeg hedder navn. Ellers må I ikke være her på Jeg hedder Marie. Marie, du skal være stille. Ellers må I ikke være på lukket. Så skal du bare følge mig. Den skal ikke ind i mit hold, du var. Har du ikke fået juice i dag? Nu skal vi se. Nu skal jeg bede dig om at komme herover til mig. Nej, jeg troede, jeg skulle ligge på den seje stå på den lukker. Nej, desværre. Rutsjebanen. På den står. Ja, jeg skal lige se lidt. Jeg har ondt i mit øje. Okay. Så skal du kigge på hvilke bogstaver det her er. P. Nej, det er forkert. K. Nej, det er også forkert. O. Hun kan jo ikke engang alfabetet. B. Telefon. Ja, nu prøver vi et andet bogstav. Det er en telefon. Siger Justin Bieber igen. Hey. Hvad er det for et bogstav? Det er rigtigt. Det hedder på et bogstav. Det er en svane. YMCA. It's time to stay at YMCA. Hvad er det her for et bogstav? Det er 0. Nej, 0 er et tal. Okay, men kan vi ikke gå videre og briller? Jo, nu skal vi finde ud af, hvilken styrke du skal bruge. Styrke 1. 2. 3. Jo, du skal bruge minus 100. Ja, derfor har vi disse specielle briller til dig. Uden glas i. Der er glas i. Og Marie, vil du gerne være så sætte dig ned? Er du en pige? Nej, hun er en tissemand. Og jeg synes ellers, at der er pullet ud dernede. Så, nu har du fået briller. Og det du skal gøre hver dag, det er at du skal putte sæbe i øjnene. Så gør det forvejen. Nå, okay. Hej, bungalunga. Så er det, nu er jeg nået til optikkerne for briller. Ses crazy'er. Hvad fik du så også briller, læreren? Eller? Ej, jeg fik en juice. Ej, altså.